bliver vi lige nødt til at tjekke ham her. Nu har jeg helt glemt at se vinduerne, mand. Undskyld, det skal trykke på knappen. Kan vi? Kan man gøre det? Skulle den kunne der? Dæmper lyset. Nå, ja, det kan jeg faktisk ikke. Kan du se det? Skal jeg holde? Skal jeg holde for dig? Hvis du gider. Ja, filmer den, ikke? Det tror jeg. Nej, hvor er det hårdt. Og det er helt andet æresystem, hvad hedder det, klimasystem og sådan noget der. Du får ikke jetlag, når du flyver med den. Og... Ej, det er for hårdt. Ja. Tak for det. Lækkert. Jeg er helt oppe og ringe. Nice. Smukt dyr, ikke? Ja, det er smukt. Beautiful, ja. Vingespandet er helt crazy. Så jeg ja. Forstår ikke, så var det en ud fra